Fatima! Hey, Takfi! Hey, Dunia! Fatima! Fatima! Okay. Hej, far. Hvor er det godt at se dig igen. Jamen, for at sige det som det er, så er det jo heller ikke nogen nem situation for Elias, det her, vel? Ja, med dig, Anton, som rejser så meget. Og hvis der så også er en masse problemer mellem jer, så... Hvad er det for nogle problemer, du snakker om? Så, Elias. Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også skulle slå mig. Hvis du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du... Du holder dig aldrig op. Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Så knap. Jeg har sagt forlod. Hvad mere, når det er her eller ikke? Jeg har ikke løjet over for dig. Jeg har Du sagde til mig, hvor nok skulle blive rask. Du sagde, at hun ikke er ondt. Tror du ikke, at jeg altid kan irritere, som du er mig? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du er. Hvad siger? Jeg har noget virkelig, virkelig vigtigt at fortælle dig.